Du kan møde vinmageren og smage årets rosé under åben himmel. Skal jeg reservere en plads til dig? Vil du også se, hvilke lokale fødevareproducenter der deltager? Nørregade Bryghus holder rundvisning og taproom-smagning fredag aften. Der er også street food og live musik. Vil du have adressen og åbningstider? Skal jeg tjekke, om der stadig er ledige pladser til rundvisningen? Ja, Galleri Kastanien har netop åbnet en udstilling med lokale keramiske værker og billedkunst. Der er gratis entré hele ugen. Skal jeg vise dig vej? Er du interesseret i andre kunstoplevelser? Fjordkig ligger i hjertet af byen og samarbejder med Kulturhuset. Vil du tjekke deres ledige værelser? Skal jeg finde pakker med sen check-out og morgenmad? Jeg anbefaler Faldgårdens feriehuse. Der er natursti, gårdbesøg og lokale madoplevelser lige ved døren. Vil du se billeder og priser? Opfølgning. Er I mest til aktiviteter i naturen eller oplevelser med dyr og mad? Café Ristretto serverer hjemmebag og lokal kaffe og har fredagsvinyl med jazz kl. 17.00. Den ligger lige ved torvet. Skal jeg sende dig ruten? Opfølgning. Vil du også vide, hvor du finder andre caféer med lokalt bagværk? Tirsdag åbner Bæredygtig Handelmessen i Kulturhallen. Over 30 udstillere og keynotes om fremtidens detail. Skal jeg tilføje det til din kalender? Er du interesseret i at netværke med andre fra samme branche? Ja, Eventlab står bag Leg i byen. En pop-up dag med kreative værksteder, musik og street food. Det foregår i parken på lørdag. Vil du have programmet, eller vil du have forslag til andre aktiviteter i nærheden samme dag? Ja. Kl. 19.30 spiller Ungdomsteatret forestillingen Drømme på vrang i Kulturhuset. Der er stadig billetter. Vil du købe? Skal jeg finde en café i nærheden, hvor du kan tage en kop kaffe før forestillingen? Ja, der er højtlæsning og dukketeater onsdag kl. 10. Det er gratis og for børn 3-6 år. Skal jeg sende dig en påmindelse? Skal jeg også finde lignende arrangementer næste uge? Lokalmuseet har en særudstilling om genbrug i 70'erne. Det er både tankevækkende og nostalgisk. Skal jeg vise dig åbningstiderne? Vil du også se, om de har en butik med lokale design- eller håndværksprodukter?